Et stort spørgsmål er også, hvad kan vi gøre for at passe på vores ferskvand? Og det man kan gøre, det er, at man kan lade være med at bruge sprøjtegift, eller man kan lade være med at gøde de marker og de græsarealer, der er tæt på vandværkerne. Vi var ude og snakke med visse vandværk. Formanden der, som Christensen fortalte os, han har været ude og snakke med en lokale bondemand. Og det er simpelthen lavet en aftale om, at han lader være med at bruge sprøjtegifter og gødning i nærheden af, hvor vandværket er. Og det gør, at visse vandværk de har noget af det reneste vand i Danmark. Det er jo en stor fordel for de forbrugere, der bor i visse, fordi de får meget, meget billigere vand end så mange andre steder. Men hvad kan vi så gøre for at sikre vand ud i fremtiden? Altså vi kan gøre sådan, at vi sørger for, at alle bondemænd i hele Danmark, det kan regeringen lave en lov om, de må simpelthen ikke bruge sprøjtegifter eller gødning der, hvor der er vandværker. Men det kan jo også blive et problem for bondemændene, fordi det vil betyde, at de kan få færre afgrøder, hvis de ikke må gøde eller sprøjte de marker, græsarealer, hvor vandet er, hvor kalkreservoirerne er. Så det kan selvfølgelig blive et problem. Men på den anden side kan det også blive et problem for dem, hvis nu de ikke gør det, fordi så får de jo dyrere vand, så de skal gøre op med sig selv. Vil man have de her afgrøder og så dyrt vand, eller vil man have lidt færre afgrøder og så det billigere vand?